Jeg viser to eksempler på ligninger, der indeholder lidt længere regneudtryk på begge sider af lighedstegnet. Eksempel 1. 4 plus 2 gange med x plus 3 er lige med 5 gange x plus 8. Jeg starter med at kigge på venstre side af lighedstegnet. Jeg kan se, jeg har en parentes, og jeg skal gange ind i parentesen med tallet 2. Fjertallet beholder jeg, som det er. Jeg ganger ind i parentesen. Først ganger jeg 2 med x, det giver 2x. Og jeg skal også gange 2 med 3, det giver 6. Er lige med, så kigger jeg på højre side af lighedstegnet. Der har jeg også en parentes. Jeg skal gange ind i parentesen med tallet 5. 5 gange x giver 5x. Og 5 gange 8 giver 40. Jeg kigger igen på venstre side af lighedstegnet og kan se, at der kan jeg reducere. Jeg kan nemlig sige, at 4 plus 6, det er 10. Og så har jeg stadigvæk mine 2 x'er. Og på højre side har jeg 5x plus 40. Nu samler jeg x'erne på venstre side og tallene på højre side. Jeg starter med at samle x'erne på venstre side. Det betyder, at jeg skal komme af med 5x på højre side. Derfor minuser jeg med 5x på begge sider af lighedstegnet. 10 plus 2x minus 5x giver 10 minus 3x. Og 5x minus 5x plus 40, det giver 40. Jeg samler tallene på højre side. Det vil sige, jeg vil gerne komme af med 10-tallet på venstre side. Det gør jeg, i det jeg trækker 10 fra på begge sider af lighedstegnet. 10 minus 10, det giver 0, det ophæver hinanden. Tilbage har jeg på venstre side mine 3 x'er. Og jeg skal huske også at trække 10 fra på højre side. 40 minus 10 giver 30. Og nu kan jeg løse ligning med en ligningsregneregel. Og her kan jeg bruge den, at jeg kan dividere med det samme tal på begge sider af lighedstegnet. Og jeg dividerer med minus 3. Minus 3x divideret med minus 3 er lige med 30 divideret med minus 3. Minus 3 delt med minus 3. Det ophæver hinanden. Det giver 1. Tilbage har jeg på venstre side 1 gange x. Altså x. Og 30 delt med minus 3, det giver minus 10. Og jeg har løst min ligning. X er lige med minus 10. Eksempel nummer 2. Minus 3 ganget med minus 3 plus 2x
er lige med minus 8x plus 15. Jeg kan se, på venstre side har jeg en parentes. Den skal jeg komme af med. Og jeg skal gange ind i parentesen med tallet minus 3. Så det gør jeg. Minus 3 ganget med minus 3, det giver 9. Husk, når vi ganger to negative tal med hinanden, så bliver vores resultat et positivt tal. Minus 3 gange 2x, det giver minus 6x. Husk, når vi ganger et negativt udtryk med et positivt udtryk, får vi et negativt resultat. Er lige med minus 8x plus 15. Jeg samler mine x'er på venstre side. Det vil sige, at jeg lægger 8x til på begge sider af lighedstegnet, for at komme af med de minus 8x på højre side. 9 og så minus 6x plus 8x, det giver 2x. Minus 8x plus 8x, det ophæver hinanden. Det var også det, jeg ville opnå. Minus 8x plus 8x giver 0. Tilbage har jeg 15. Tegnene skal jeg samle på højre side. Det vil sige, jeg skal komme af med 9-tallet på venstre side. Og det gør jeg i det, jeg trækker 9 fra på begge sider af lighedstegnet. 9 minus 9 giver 0. Tilbage har jeg 2x på venstre side. 15 minus 9, det giver 6. Og til sidst løser jeg min ligning, i det jeg bruger ligningsregnereglen, at jeg må dividere med det samme tal på begge sider af lighedstegnet. Her deler jeg med 2. 2x delt med 2 er lige med 6 delt med 2. 2 gange x divideret med 2 giver x. Totalene ophæver hinanden. 6 delt med 2 giver 3. Jeg har løst min ligning.